Hej YouTube, jeg sidder og spiller på min Let's Play, mens jeg snakker med Norman Østergaard, Norman CB Østergaard, og jeg skal prøve at lægge et link til hans kanal i beskrivelsen. Hej så YouTube! Ja, min Let's Play, den har jeg lavet en anden af, hvor jeg var startet lidt på den. Sådan. Der var 4 minutter. Ja. Der. Men nu har jeg jo købt Frap, så nu kan jeg optage meget længere. Det der skal ikke. Ja, det har jeg også. Ja. Men jeg håber, I begynder i hvert fald. Ja, tjek også. Men abonner eller like. Og på mig. Og på mig. Ja, også på Norman. Han laver også nogle gode videoer. Tak. I skal også gå ind og se en, der hedder Crash Gameplay. Ja, det er nogen, jeg kender. Jeg er gode venner med. Yeah. Skal jeg bygge vores hus her? Man kan se, har vi fået bygget lidt på den. Er den nået så langt? Ja, lidt. Har bygget en lille smule på den. Vil du gå ind og se min video bagefter, så kan du... Ja, men jeg skal snart til fodbold, så. Okay. Men vi laver Let's Play morgen! Yeah, i morgen! Torsdag og fredag. Ja, i morgen, der laver mig og Let's Play Minecraft. Vi laver en Let's Play, hvor vi spiller inde på min server. Tror jeg. Din server? Ja, men skal vi ikke det? Du købte det? Ja. Men er det ikke faction? Ikke længere. Er det ikke? Jeg slår fra. Fedt. Så kan vi godt. Så kan man skrive. Yep. Okay. Ja, så bliver det inde på min server. Kan vi ikke bare... Nej, vi laver bare en ny en. Altså en af de der gratis nu. Ja, det gør vi bare. Der er heller ingen map og sådan noget. Nej. Så det gør vi bare. Og vi vil ikke bruge noget snyd i den. Nej, altså vores på TP. Ja. Og så nok lige slå regn fra, fordi det kan godt lagge lidt, når vi filmer. Ja. Men det vil så også ok. I vores private server. Ja. Jeg hader, når der er nogen, der har en IP, eller det der, har Marsh eller det der. Og så bare lige, så lukker de bare ind, mens man sidder og spiller. Ja, det går bare i sådan. Ja. Ja. Som I kan se, så har jeg bygget lidt på, ja, igen, lidt på mit hus. Og ja, jeg begynder bare at bygge. Så ja, jeg sidder bare og bygger igen. Mens jeg snakker. Med mig. Ja. Det er anden gang, vi har sagt det. Ja, det er sjovt at sige det. Jeg elsker at sige det hele tiden. Også mit video. Jeg kan aldrig få jeg får aldrig lov til at mig selv at stoppe videoen. Jeg kommer hele tiden til at faile, når jeg skal så stoppe den. Jeg kommer hele tiden til at lave noget forkert, når jeg skal stoppe den. Ja. Det kan du se i den her video, jeg lægger ud her på tidspunkt. Nok i morgen, eller sådan noget. Ja. Der kan du se det. Ja, og hvis vi ved det, så kender vi hinanden og stod for skolen. Vi er bedste venner, okay. Ja, det er faktisk. Ja. Det er rigtigt. Ja, jeg håber. Nej, det vil jeg ikke sige igen. Det kan vi lige sige. Vi skal snakke om noget random. Ej. Det, vi skal bare have den at snakke om. Altså, jeg spiller selv Minecraft lige nu. Ja. Det er mit survival game. Ja. Du kan snakke om huset og Martin, Minecraft. videoen er gået i. Martin, stopper den i 2 sekunder. Hej, ja, der var lige en lille... Vi troede lige, der var en fejl med mine fraps. Men det var der ikke. Jamen, det var der ikke. Det er derfor, jeg lige sagde noget underligt lige før det her. Derfor, jeg lige sagde... Ja, nu har jeg allerede glemt, hvad jeg sagde. Jeg sagde den her... tror, fraps, de er gået ud. Og du kan jo snakke om, hvad du har tænkt dig at gøre med huset og det der. Og så kan du snakke om eller sådan noget. Yeah. Men wow. i mit game, der vil jeg nok spille. Jeg vil prøve, hvis der er mange, der ser min video, så vil jeg i hvert fald lægge en ud hver dag af den her. Bare mange, der ser den. Men hvis der ikke er så mange, eller jeg er nogen ud, jeg er sikker på, at der kommer nogen ud hver dag.
Jeg tror også, jeg sletter den underlige dreng Sebe kig bag det. Ja, det gør jeg også. Ja, nej, det kan jeg ikke, fordi den har jeg ikke lavet på den her kanal. Og hvis I finder ud af, hvis I har været inde på og se på min gamle kanal. Frederik Sindberg? Ja, hvis I går Frederik Sindberg, så finder I min gamle kanal. Og den skal I nok. Det er dumt, hvis I abonnerer til den. Fordi der bliver aldrig lavet videoer på den igen. Medmindre den her bror, den bliver hacket. Så Ja. det er jo meget lille chance for. Så har nu har jeg fået sat 3 over det hele i mit hus. Nu er det net. Nej, jeg skal ikke bruge 2 items til at gøre det. Okay, jeg prøver lige, den der prøver intro, den tror jeg også lige. Okay, jeg tror lige, jeg er ikke så vild med at have det net. Jeg cutter lige videoen ind til en dag igen. Sidste med. Så er vi tilbage. Det er blevet dag, som I kan se. Ja. Yeah. Jeg skulle lige hurtigt gøre noget, der blev dag, så. Jeg tror, jeg vil prøve at skaffe mig noget jern og sådan noget, så jeg kan få bygget nogle bedre pickaxes. Og en seng, så jeg kan sove, i stedet for at cutte videoen hver gang. Så hvor lang tid var det, du var i skole? Havde du ikke bare dansk eller sådan? Jo. Og der, altså vi ved også, hvis I kommer fra Danmark, så ved I også, nok også, at der lige er lockout lige nu, men jeg ved ikke, hvornår I ser videoen. Men lige nu for os, der er lockout. Så det fortalte jeg også min eventyrssimulator, jeg har lagt ud her. Den første af dem, der fortalte jeg også, at ja. Det var da i går, den filmede jeg i går. No. Wow, jeg lægger. Jeg håber ikke, jeg lægger så meget, når I ser den. Ja, jamen den optager hvad den gør på skærmen, så det gør det jo. Ah, det kan være, håber vi ikke. Ja, vi har købt traps, hvis jeg ikke har fortalt det. Ja. Ja, det tænker jeg nok. Det er derfor, det kører lidt bedre i videoen. Jeg mener, i nogle af de første, hvis I går ind og kigger på nogle af de første videoer, jeg har lavet, så kan I se, at det er ikke de bedste videoer, fordi det er jo det gamle, de downloadede fraps. Jeg tror egentlig ikke, det har noget at gøre med det. Jo, det har det jo nok, men... Hvis der er nogle mange tid bliver cuttet i dem og sådan noget, det er fordi, de kan jo kun have optaget 29 sekunder eller sådan noget, så... Ja. Og det var det med en lille sondrøg, vi fandt der. Men der er bare cuttet lige midt i det hele. Ja. Men 48% til at lave den der video færdig. 48? Ja. Altså mangler du 48, eller er det kommet 48? Nu er den 49. Den mangler 1%, så den er halvvejs. Jeg har 4 æg. Skal jeg prøve den? Nu har 5 æg. Kan jeg prøve, om jeg kan dræbe en kylling med dem? Nej, der kom bare en ny killing. En ny killing? Nå ja. Hvis I ikke kan se, der ikke er nogen zombier, så er det fordi lige her, de første 3 episoder jeg laver, der har jeg ikke zombier til, fordi jeg skal lige vente til det går lidt bedre, så jeg gør med det samme, og det gør jeg nemlig ikke. De nederen. Vores, eller den der vores, eller det der, den bliver, den bliver ikke peaceful, den bliver kun, hvor der er monster hele tiden. Ja, det kan vi ikke finde os fra. Jo, jeg tror faktisk godt, jeg har fået det lært af Oliver. Ja. Men jeg bare ikke huske, hvordan jeg gjorde. Så er du heller ikke lært det. Wow, så kører vi videre her. Okay, jeg går lige ind og sover. Wow. Hvad så, du spiller på din singleplayer, eller? Ja, det lægger bare helt vildt. Wow. Okay, jeg kunne lige høre en ko i går. Jeg kunne høre det i går, nej, det var en af hundene. Wow, hunde siger. Nå, vi sidder, ja. Der kører ved dig. Jamen, jeg har sådan en kæmpe stald med grisefører. Ja. Nå, det er gemt der, hvor der er hundredvis af køer og grise, eller hvad? Eller hvad det hedder? Nej, ikke det gemt. De bor ikke inde i en stald. Det er den bedste gem, jeg har. Spiller du på den? Hvor mange diamanter har du? Jeg tror, jeg har en stack. Har du en stack? Det tror jeg. Og jeg går rundt med diamond svær, diamond pickaxe, diamond axe og diamond skov. Hvad med armor? Det er bare iron. Nå, okay, det er jo fint nok.
Altså, jeg har lige bygget de der diamond nu. Det er ikke for så lang tid siden. Eller, anden sidste gang jeg var herinde, der byggede jeg diamond der. Men der har jeg stadigvæk en jern-ting, bortset fra pickaxe. Pickaxen, den er skiftet. Jamen, har du ikke set, hvor jeg lavede sådan en stald, og så kan jeg slukke og tænde lyset ind i stallen? Nej, det gennem mener jeg ikke, jeg har set før. Jamen, det har du altså. Ja, det kan jeg ikke huske. Ja, som I kan se, så kan jeg virkelig ikke finde ud af, hvordan zombie godt her, men jeg tror, jeg har fået fat på en nu. Jeg vil så få fat på noget sand. Det lægger bare helt vildt på mig. Ja. Wow. Det er bare fordi jeg er i gang med at lave det. Vi lavede det der så lækkert. Fordi når jeg er i gang med noget andet. Hvem er det? Ej, ja, jeg er den næste på serveren. Jeg ved ikke, hvad der skete her. Hvilken server er du inde på? Alexanders fætter server. Er du oppe på den måde? Nej. Bare her i bord, eller hvad skal jeg sige? Ja, det er bare en server, jeg spiller på sammen med Jonsson og Alexander. Lindbæk. Hvad? Jeg tror ikke Lindbæk han snakker med Alexander. Nå, okay. Jonsson. Ja, jeg tror vi skulle... Som I kan se, så har jeg lidt... Ej, for helvede, skal du blive nat igen? Som I kan se, så har jeg rigtig mange problemer med at finde zombiekort. Jeg skal lige vil finde sådan en, det er fordi miner, der tit er jern og sådan noget. I det her game, der har jeg 100 høns, eller bare mega mange høns, eller rimelig mange, og så har jeg 100.000 køer for. Okay. Jeg tror også, lige efter når jeg en gang, måske i dag på et tidspunkt, der kan det være, at jeg laver en skyblock. Altså hvor jeg spiller på sådan en lille skyblok. Nå, den der, bander, fedt. Det kan være, at jeg laver sådan lidt play med sådan en. Men skriv i kommentarboksen, men hvis I synes, jeg skal. Frederik, husk at lade være med, hvad hedder det? Husk at lade være med at lave alt for mange let's plays. Det skal jeg også. Jeg har stoppet min, jeg viser ting på min let's play bygge. Den er jeg stoppet med, fordi at, jeg laver den af moderne huse. Og så kommer den der let's play med også. Og så har jeg... fuck, jeg har et problem nu. Jeg er løbet så langt, jeg tror ikke engang, jeg kan finde mit hus længere. Se YouTube. For. Se YouTube. For. Okay. Jeg tror, jeg cutter videoen indtil jeg kommer hjem igen. Fordi jeg tror ikke, der er nogen, der gider se på mig løb. Så vi ses lige om lidt. Så, som I kan se, har jeg fundet et hus. Det var jeg meget glad for. Det tog kun lang tid. Ja. Men sådan er det, hvis man bliver væk. Men jeg fandt kun 2 stykker ud. Jeg havde ikke lagt nogen flere få. Det var godt lavet det der. Det tjener din net. Nå, det må vi overleve med den her dag. Der er noget cobblestone. Når vi har masser af kul. Så jeg skal nok overleve. Så varmer vi lige noget med. Jeg ved ikke, om jeg skal ned og lave en mine. Hvor lang tid jeg har optaget. Ja. Nej, jeg tror ikke, jeg har optaget lang tid nok endnu. Jeg tror, Du har ikke optaget så lang tid. Jeg ved ikke lige, skal vi videre på et hus? Det kan jeg godt. Gør du en farm eller sådan? Hvis du gør det. Har du det? Nej. Nope. Hvor er det kommet til det her? Det kan vi lave på et tidspunkt. Jeg vil lige have fået jeg ved ikke, om der er meget baggrundsstøj i videoen. Hvor skal der være det? Fordi der er baggrundsstøj ved dig. Er det det? Ja, rigtig meget. Jeg har 2 stykker uld, og det er i hvert fald ikke nok. Hvad? Altså, nu? Nej, ikke længere. Men lige før var der. Nå, du kunne høre videoen. Hvad? Nej, du kunne høre videoen. What? Ellers sindssygt på. Okay. Jeg Jeg så lidt sådan en video.
Hvad? Jeg sad lige og så en video. Nå. Det var det, du kunne høre. Men jeg har jo egentlig headset på, så det burde du egentlig ikke kunne høre. Nå. Jamen, det var ikke det, jeg kunne høre. Det var den lyd, der var bag dig. Kan du høre det her? Hør hvad? Det er bare computeren, der blæser. Ja. Nu er den 70% til at være færdig. Okay. Jeg bygger mig lige et sværd. Så har jeg noget kort med der. Og så bygger man en pickaxe ekstra. Så kan vi overleve i lang tid. Jeg bygger en spade. Jeg er på dalen. Nå, nu har vi sendt op. Jeg tror, jeg laver en etage mere på mit hus. Kan du høre det? Ja, det der. Nå, okay, det var. Så bygger vi. Ej, det er Jeg ikke. vil sådan nogle her. Hvis jeg kan finde ud af Jeg det. er på noget. Hvad? Jeg er lige på noget. Står der. Og det er ikke kommet right. Godt. Hvad? Jeg siger bare godt. Jeg gider ikke copyright på min video. Det er også mest vigtigt, når man bare laver det der. Er du klar? Ja. Ja, jeg tror, jeg begynder at lave min anden etage. Og så bagefter så går jeg ned og miner. Og jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg optager, når jeg skal mine. Det ved jeg ikke. Det må I skrive i kommentarboksen, om I synes jeg er kedeligt. Altså. Kan du høre det? Ja, der er mega højt ud på. Undskyld. Det var den der video, der var lagt i. Skal I se min video? Ja, jeg ser lige. Jeg tror, når jeg bygger den her færdig, så stopper jeg. Når jeg bygger min anden etage færdig, så bare lige grave pladsen og så sætte noget træ og sådan noget. Så tror jeg stopper videoen. På det her gang. Ja, jeg skal også snart til fodbold. Det ved jeg. Så. Okay, jeg håber... Nej, jeg ved ikke, hvad jeg håber. Jeg graver lidt dødt. Nu er det min skovstykke. Det skal det ikke, det er så hurtigt min skov, den kigger stykke. Det har vist ressourcen til ny. Så har jeg bygget en ny skov, og så skal vi op igen. Den der, hvordan blev det challenge om den til 10 gange? Nej, 14 gange. 14? Det er ikke game, og så laver du challenge om. Vi har også lavet den. Jeg har også en server, den der købte en. Og det er en for alle sammen. Så jeg tror bare, jeg skal nok lave nogle hvor jeg viser en video, hvor jeg viser serveren indfra sådan noget. Men jeg skriver i hvert fald lige i bunden. På min kanal er der 2 sådan nogle videoer, hvor vi viser. Men det er så ikke den rigtige video. Nej. Hey, jeg ved hvad jeg skal lige slette den der. Ja, det er nok en idé. Fordi at men så ved jeg også, hvis I ser Frederiks video, så ved I hvorfor. Og mine ikke er der, eller? Ja. Se, det der skal vist være der. Ja. Okay, jeg skal finde... Der. Nu kan man gå op og ned i hvert fald. Wow. Sådan. Sådan. Alle de her videoer. Ja. Jeg tror det her er en filstørrelse navn på noget. Alle de videoer heroppe til. Det er nogen, der er filmet med. Jeg har 11 videoer. Og min channel den er så helt ny. Ja, helt ny. Det er ikke så lang tid siden jeg har lavet den her. Så
som I nok har hørt, så har jeg lavet en gammel en. Og den må I ikke abonnere til. Advarsel. I må ikke abonnere til den. Så Frederik Sindberg. Ja, hvis I skriver Frederik Sindberg, så finder I min gamle kanal. Og den er der sikkert mange, der har abonneret til. Ikke mange. Jeg har ikke så mindre på den. Det kan være en gang, måske en gang, om jeg lægger video ud fra den. Men hvis jeg gør, så er det sjældent. Har du musik? Kan du høre det? Hør hvad? Nej, det kan du ikke. Noget musik. Nej, jeg kan ikke høre det, hvis du hører Harlem musik. Ja, det er sgu på. Ja. Jeg tror, jeg skal se på. Men jeg også nu skal jeg altid holde øje med. Hvor meget træ jeg har. Okay, jeg har 1, 2 videoer. Jeg tror det er så ikke her 2 videoer. Jeg bygger bare videre her. I mellemtiden, så må I sidde og nyde, at jeg bygger. Håber jeg gider, eller håber I nyder det. Og så hvis det er normalt nu, så vil jeg have gået ned og taget tøj på nu. Altså fodboldtøj på. Hvorfor da? Hvem er normalt? Altså, vi plejede at starte klokken... Wow. Vi plejede at starte klokken 5, og nu startede vi kvarter over 5. Kvart over 5 eller? Ja. Og så slutter vi 6:30 eller sådan noget. Nej. Jo, tror jeg. Ja. Det var det spændende. Jeg er nået til taget her. Done. Og når jeg har gjort det, så stopper jeg desværre videoen på denne gang. Langsomt til at bygge tag. Og skal nok komme ned og mine uden kamera på. Nok i næste episode, der har jeg nok været nede og mine. Så måske bygge en lille bitte smule på hus, det tror jeg ikke. Meget lille chance for. Men jeg uploader delen med bare min video. Så gør det, fordi jeg synes det er sjovt. Hvad synes du er sjovt? Oversættet på dansk. Jeg gør det, fordi jeg uploader video, fordi jeg synes det er sjovt. Fordi jeg uploader ikke bare videoer bare for at uploade videoer. Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg uploader videoerne, fordi det er jo også noget selv, jeg vil sidde og se. Jeg synes, det er sjovt, når jeg kan se det. Nå YouTube, det var slut for denne gang på min Let's Play. Vi ses næste... Nej, inden jeg siger farvel, så skal I huske at like videoen eller abonnere til min kanal. Og min. Ja, og hans. Og håber I nød videoen. Farvel.